Hej og velkommen til den her præsentationsvideo af min Volkswagen Amarok, som jeg netop nu sætter til salg. Det er en Volkswagen fra 2014, 180 hestekræfter, træk på krogen. Den er udstyret til rigtig adventure offroading, så den er udelukkende blevet brugt privat og til at som daily driver at tage på køreture på vores ferier. Det er den blevet udstyret med en sådan hardcase her, og roof rack, markise og tagtelt for Airbnb. Og så en hel del ekstra. Der er sådan lidt weather shields, og der er stenslagsskærme, og der er offroad dæk, kæmpe hjul. De her dæk her, de er også godkendt til at køre om vinteren, så det er simpelthen, uanset på hvilken side over man skal afsted, så kan man komme afsted. Der er også tagbøjler fra Thule, hvor man kan montere en tagboks eller surfboards. Vi har haft begge ting på. Lige nu ligger der nogle traction boards, som som regel er stripset fast, som man kan bruge, hvis man skulle komme i knibe. Men den har jo selvfølgelig det her all-wheel drive firehjulstræk, så det er sjældent, man har brug for dem. Hvis vi tager et kig på den her kasse her, så er det vigtigt, at den er lavet af aluminium, og så kan den altså bære alt det her vægt, man har på taget, når man har en roof rack og telt og markise. Den er så smart, at den har de her låger hele vejen rundt, som kan åbne, og man også kan låse. Og åbner man dem, så vil man finde en lille indretning herinde, hvor der ligesom er lavet en lille tekøkken her, hvor man kan have en lille coffeeshop eller stå og lave sin mad. Og der er også lidt anden retning her med en hylde. Her på siden, så kan man faktisk også, den står lige her. Og så kan man også lige sætte fra samme mærke, Bustek, som har lavet selve den her hardcase, en lille anretning op med et bord, hvor man kan stå her og lave sin aftensmad og koge og hvad man nu har brug for. Så det er altså super smart, enten med markisen ude, hvis man har brug for skyggen, eller herude under åben himmel, og kunne stå og tilberede sin mad. Den mad, den kan man så have med herover på den anden side, hvor vi kan åbne op her, hvor der så er sat et kompressorkøleskab med indbygget batteri. Men det står her, fordi at her er der også et outlet til 12 volt, hvor man egentlig kan give det strøm, eller andet, man har brug for strøm. Men det kører super fint, og når så bilen er slukket, og der ikke er strøm i 12 volt outlettet, så kører det simpelthen bare på sit eget batteri. Den sidste side her kan også åbne, og der vil man også lægge mærke til, at der er en rude her, hvor man faktisk kan se hele vejen igennem bilen, når man kører, hvilket er meget praktisk i forhold til at kigge bagud. Ellers er der også bakkamera hernede, så man også kan se, hvor man bakker hen. Ellers et bagagerum med masser af plads, hvor man kan have det hele med, så ikke et øje tørt her. Uanset hvor meget plads man har, så finder man ud af, så tager man bare mere med på sin ferie, og det kan næsten blive helt for meget. Men det er super fedt. Hvis vi fortsætter rundt, så kan man se her om, det er en bil på papegøjeplader, så der er ikke nogen bagsæder, men så er der bare mere plads til at have flere ting med. Og der er også ligesom sat en gitter, hvor man også kan hænge alt muligt på. Ellers hopper vi ind i kabinen, så vil man lægge mærke til, at det er en super fin kabine i den her bil. Ikke rigtig sådan noget nævneværdigt slitage. Det eneste, det er et lille slitage i sædet. Det er faktisk det eneste, man finder i den her bil her. Super god stand, og har lige rundet de 240.000 kilometer. Og der er selvfølgelig cruise control, og der er bakkamera som nævnt, og så er der Bluetooth-tilkobling med sin telefon, så man kan køre med det og lytte podcast eller musik, mens man kører. Så en super fin bil herindefra. Men det helt sjove, det synes jeg jo er udenfor, og det er, når man ligesom kommer frem, og man skal slå teltet op, og markisen ud, og stolene, og ligesom sidde og nyde naturen herude. Så det vil vi lige prøve at gøre nu, og lige slå markisen frem, og teltet ud, og så lige kan se, hvordan det ser ud også. Velkommen tilbage nu til camping-setupet her i hytten. Og herinde, jamen der har man i tagteltet panoramisk view hele vejen rundt. Man kan lyne op og lyne ned, og man kan beholde lidt mesh for at holde insekterne ude. Der er en dejlig stor madras, 2-3-mands og højt til loftet. Man kan jo sætte lamper op og hænge tøj til tørre, eller hvad man har brug for herinde. Så et rigtig fedt telt, all around fra ARB, god kvalitet. Det kører bare. Herude der har man også et regnslag, eller til at lave noget skygge også, så man kan sætte op med de her stænger. Og på vej herned af, der har man så også lige nogle opbevaring til sine sko, i forhold til, inden man
træder ind i teltet. Rundt om, så kan vi også se markisen herovre, også fra Airbnb. Den er 2 meter lang, bred. 2 meter går ud fra bilen, og der følger også nogle sider med, både til den ene side og forsiden, så man kan lave yderligere vindlæg i forhold til, hvis vinden lige kommer fra en bestemt side af. Herunder der er der altså rigtig meget plads til at slå stole og bord op og sidde her og hygge. Og der er også en lightstrip, der går hele vejen over her indbygget, og som kan både lyse hvid og gul, og justere i lysstyrken også, så man kan gøre det rigtig hyggeligt. Den kommer ud her i en ledning her, som der er en anden ledning, der fortsætter, som man egentlig bare kan koble til sit 12-volt system, eller en powerbank, hvis man har det med. Så det er egentlig sådan setupet er, når man sådan har markisen og tagteltet oppe. Så hvis man kunne tænke sig at se mere til den her bil, så kan man bare kontakte på telefonnummer eller mail, og så komme ud og få en fremvisning, og se om det skulle være bilen for dig til dit næste setup og til din fremtidige tour adventure. Så det var alt. Tak fordi I så med og havde interesse i bilen.